Mor, tager du det her, hva'? Jeg kan ikke se noget. Jeg har ikke telefonen hjemme for. Det var hyggeligt at lege, jeg kan. Ja, hej, mor. God tur. God tur. God tur. God tur. Ja, det gjorde jeg sådan set. Det var sgu sindssygt. Jeg hedder Patricia. Hvad skal det være? Nå, Daddy, jo, tror du, du kan? Hvad, Daddy, jo? Det kan nok gå, piger. Det er kun hver fjerde, der dør det. Ja, det er det. Ja, armen. Ah, det er kun hver fjerde, der dør. Er der nogen, der er død af det før? Nej, det er der ikke. Ah, det er toget. Det er toget. Det er toget her. Ah, bare. Ja! Så skal jeg også springe herud fra, ikke? Ja! Nej! Eller jo, det ville være meget godt, men jeg var... Jo!